Tak fordi du overvejer at aflevere en genstand til Stenumuseet. Når vi bliver tilbudt en genstand, går en proces i gang. Vi modtager typisk en mail fra en potentiel donator. For eksempel modtog vi et opkald fra en kvinde omkring et gammelt undervisningsskelet. Efter opkaldet søgte vi i vores samling og i databasen for lignende genstande. I dette tilfælde havde vi ikke et skelet, som havde været brugt til undervisning. Så vi besluttede at holde et møde med donator. Ved mødet med donator bad vi hende fortælle mere om genstanden og dens historie. Hun fortalte, at skelettet havde været brugt til undervisning af sygeplejeelever fra omkring 1900 på Løgstør sygehus. Donators mand fik skelettet, da han begyndte at læse medicin, og sygeplejeskolen lukkede i 1950'erne. Skelettet stod i familiens hjem og blev kaldt Jensine. Efter noget tid blev skelettet pakket ned og sat på loftet, mens kraniet fik en plads på skrivebordet. Vi sagde ja til skelettet på grund af dets interessante historie og gode stand. Når vi registrerer en genstand, får den et nummer, den beskrives, opmåles og fotograferes. Og vi skriver om dens historie i museets samlingsdatabase. Vi flytter skelettet ned i vores magasin, hvor vi opbevarer det for eftertiden sammen med museets tusinder af andre genstande. Museet udstiller kun en mindre del af alle indsamlede genstande. Nogle viser vi i basisudstillinger i en årrække, mens andre udstilles i kortere tid. Genstande fra samlingen kan også blive brugt til forskning. Andre museer kan låne fra vores samlinger. Det bevarede skelet vil fortsat kunne bidrage til andres læring og spille en rolle i mange år. Historien om Jensine er nu en del af museets samling, og du kan selv læse mere om skelettet i museets database ved at søge på 15996 eller Jensine. Hvis du overvejer at donere en genstand til museet, så skriv til en af museumsinspektørerne. Skriv gerne om genstandens brug og historie, og send gerne fotos med.